Godmorgen alle sammen. I dag skal vi have lavet vores junk journal her. Jeg har ikke lavet coveret helt færdig. Jeg tænkte, det gør vi her i dag. Jeg skal bare lige have mit kamera til at sidde der, hvor jeg gerne vil have den. Der kommer ikke rigtig noget lys ind her. Nå, jeg kigger lige her på min skærm her. Nå, hvordan det sidder. Det ser meget fornuftigt ud. Det ser træt ud på. Måske slet ikke noget lyd på i dag. Jo, der var den. Nå. Okay. Undskyld forsinkelsen så. Nå, vi skal jo have lavet den her fine en her. Med mit design team projekt, og det her det er to. Og i øvrigt, velkommen til. Hvis der er nogen af jer, der ikke ved, hvem jeg er, så hedder jeg Pia Annelise Hansen, og jeg er Palscrap. I går lavede vi det her, hvor det er, vi lavede sådan en flip til vores cover, til vores junk journal. Jeg havde puttet det her på her, men jeg fortrød, så jeg tog noget af min seambinding på, i stedet for. Og det er som sådan også fint nok, men jeg synes nu, at det røde det var pænest til. Så jeg tænker, jeg vikter det lidt ind under her, og så har vi det samme med seambindingen. Det kan vi selvfølgelig gøre først til at starte med. Så slår vi lige den her ud her. Sådan der. Jeg undskylder lige, at jeg lige snøfter en lille smule her, men ja. Jeg kan simpelthen ikke få den ind under her. Det burde vi kunne. Men altså kan vi jo tage en pincet ind under. Lad os se. Ja, sådan der. Det skulle måske have været den anden vej. Vi tager den vej. Nå, vi tager lige den her ind under igen. Vi lavede jo tre huller i går. Så det skulle gerne holde i hvert fald. Lad os se her, så er det godt snor det her lige nu. Sådan der. Sådan der. Så vi har de der tre huller. Nå, men så har vi jo dem her. Det er jo fint nok. Og dem mixer vi bare ind sammen med her. Så gør man bare sådan her. Blande. Sådan der. Lad os så lige se, hvordan det kommer til at se ud, når vi lige lukker her. Det blev lige pludselig noget pænere med det her røde inden i stedet for det kun er det hvide. Men jeg overvejer, at jeg faktisk skal tage det helt det hvide af. Men nej, vi lader det blive på, og så må vi tage den derfra. Vi skal lige have gjort vores cover færdig. Jeg har fundet et dansk stempel selvfølgelig, der hedder Glædelig Jul. Jeg tænker lidt, at jeg skal have det på herover. Men i det, at det er tapet, så er det ikke bare lige at putte på. Så jeg tænker, mig selv tænker, vi tager noget af det her restehalløj her, der var fra i går af, og stemte ned på her. Og så kan vi klippe det pænt ud, og så lægge det på der. Er det måske på den der? Eller den her? Lad os se, om det kan komme ind på den her. Det kunne det ikke, nej. Den var lige kort nok. Men vi har lige rester her fra i går, så lad os se. Start med at tage den ud en gang. Vi kunne jo sætte den det her, ja. Og så sætte den her. Og så står glædelig jul. Eller vi kunne bare have den her.
dernede. Det tror jeg faktisk også ville være pænt. Bare sådan der. Fordi så fandt jeg også nogle her sjove nogle her i mit kit. Og det er Louise Heisels kit, vi laver. Der er sådan lidt appelsiner her, og så tænker jeg, at jeg skal lige have lavet hul i det her tag her. Og så tænker jeg, at vi også skal have det ind. Men vi har glemt en vigtig ting. Meget, meget vigtig ting. Jeg har glemt at sværte. Og ser du, det er ikke så godt. Det skal man huske. Jeg skal lige her pakke det her tapet væk, som vi havde til over os i går. Jeg ikke håber, det falder ned i hovedet på min hund. Han ligger lige her ved siden af. Nu se her. Vi har en vintage photo der. Og vi har ikke nogen dut bag på. Vi finder lige en dut. Og lige altså mod her. Ham hernede i. Og den der, jeg lige havde fremme der, det er fra Netto. Jeg købte den i Netto. Nå. Hvis vi starter med den her, og lige sværter. Det kunne være, at vi skulle bare have nummer 1 foran, som at det er ligesom kalenderen, vi åbner. Jeg har en killing i baggrunden, kan I nok høre, der larmer lidt. Jeg skal lige have lavet hul i den her. Pjævser, hvad laver du? Okay, nej, med min store kat, kunne jeg høre. Han sagde nemlig lyde. Det er underligt, at den stadigvæk ikke går ned her. Jeg forstår det ikke. Det må være et andet, som har sat sig fast, måske. Nå, ærgerligt. Det var lidt dyr gave at smide. Nå, vi tager lige og gør det med dem alle sammen her. Vi tager det lige af her. Og her er det også nogle små klipser, jeg lige har fået piger. De er rigtig søde. Vi lægger lige den her væk. Bare lige mens vi lige sværter her. Fordi jeg vil helst ikke have sværte på mit cover. Hov, der kan jeg ikke få meget sværte fra. Sådan der. Bare sådan, så man ikke kan se de der hvide klippekanter. Det er ikke så pænt. Synes jeg i hvert fald ikke. Når det er sådan noget lidt rustikt-agtigt noget. Vi skal have lavet her. Sådan en vintage look. Og det er også vintage photo, jeg bruger i en ganske almindelig distress ink. Læse her. Det gør vi så også lige her med pigen her. Som jeg sagde
både i går og i dag, det er, at det er Louise Heinzels kit. Og man kan købe det inde på hendes Etsy store, som det så fint hedder. Jeg kender ikke hendes priser. Jeg har ikke været inde og købe nogle af de der kits der. Jo, jeg har været inde og købe et, men det var noget, noget helt andet. Så her var jeg inde og købe af hende. Sådan der. Men man kan så gå ind på den, der hedder www.etzy.dk. Nej, .com selvfølgelig. Og så kan man skrive op på oven, Louise Heinzel. Jeg putter selvfølgelig et link under filmen her. Og det her papir her, det er kopipapir. Men det er det, der hedder, jeg tror nok, det hedder 180 eller sådan noget i den stil. Så fik vi lige gjort det med dem der. Jeg tænker, vi skal lige prøve at se, om vi kan få stemplet glædelig jul derpå. Jeg tænker, jeg vil gøre med en sort. Der har jeg min akrabel her. Jeg har en beskidt en her. Kan vi sætte på her. Sådan der, og så prøver vi lige at sætte den på her nu. Og måske her om bagpå. Jeg kan lige prøve. Jeg prøver mig lige frem. Jeg har taget archival. Lige et øjeblik her. Og trykker ned. Glædelig jul, står der så. Hurra, vi tager lige også på den anden side. Bare lige for at hælge det. Det kunne jo også være, at vi kunne bruge det på et tag eller et eller andet måske. Så. Og så har jeg også i øvrigt fundet min glasbørge her, hvor det er, jeg har en masse rester nede i. Jeg også tænker, at vi skal have kigget på måske senere. Og så har jeg fundet sådan en her frem her, hvor jeg har puttet alt muligt ned i. Jeg har brugt en Tim Holsteins her. Også hertil. Så er det lidt for noget kit af, og så er der den her. Jeg tænker, vi måske kunne bruge den her til at putte i starten eller et eller andet. Og det kunne da være, at vi måske kunne putte den lige indenfor, når det er, vi åbner op. Og det er på, på vellum. Også kaldet pergamentpapir. Jeg kan se, at vi har lige en grim kant her på. Jeg klipper lige den af. Hvis man kan. Det er ikke sikkert, at man kan det med sådan en lille saks her. Det er hele vejen rundt her, kan jeg se. Sådan der. Jeg vil nok komme til at høre en masse larm i min højtaler her. Men det er simpelthen fordi, at jeg filmer lige for morgenstunden i dag. Jeg synes lige, ja, jeg vil i gang med det her. Også fordi jeg vil også godt snart være færdig.
Jeg havde jo lovet hende, at den skulle have været færdig i slutningen af november, men det nåede jeg simpelthen ikke. Jeg nåede det ikke, fordi der var så mange ting, jeg skulle, og sådan. Jeg tager lige en lidt større saks her og klipper det her ud. Og jeg satte den lige højt oppe. Det var da lidt sjovt. Så den lige op mod her. Det var også lige meget... det var sgu da lidt sjovt, det her. Der er også lige meget plads her. Ah, det var samme side, jeg havde gjort det på. Det skulle have været der, jeg havde gjort det. Altså piger. Nå, men så kan jeg da vende og dreje den, hvis jeg synes om det. Så er det meget godt, at jeg har gjort det lige op og ned af hinanden. Så. Jeg troede, jeg gjorde det sådan, så jeg havde en på den der side og en på den anden side, men pyt nu med det. Sådan der. Så har jeg det med den der farve og den der farve. Den der kan jeg lide. Vi tager den der. Den anden var meget mørk, synes jeg. Nå. Vi smider rester, de små herude. Dem gider vi altså ikke at gemme på. Og det her kan ryge over på den anden side her. Der er lidt mere småtterirest derovre. Så. Og lige en tår af kaffen. Den må vi altså ikke glemme. Jeg undskylder meget, at lyset går lige ned på her. Jeg kan måske lige putte min måtte på her. Jeg har sådan en fin måtte, jeg kan putte på. Så er det her til siden. Sådan der. Sådan der. Så skulle I ikke blive blindet. Nå, men vi prøver lige at tage det her. Hvis vi nu lægger den ud sådan her på den her måde her. Vi ved jo, det skal være her. Så har jeg fundet sådan noget cheesecloth frem også. Jeg tænkte, det kunne vi godt bruge. Noget ostelæret. Sådan lidt bag i. Den smukke pige her. Og lige nu ligger den dobbelt, så vi kunne måske skille den lidt ad. Men jeg kan se, om jeg kan skille den ad. Nogle gange så sidder det så tæt sammen, så det er helt vildt. Sådan der. Nu rykker de det der. Det skal ikke sidde der. Den der. Jeg har en kat på mit køkkenbord, kan jeg høre. En rigtig bandit er han. Altså, vi kan starte med at bare lægge det sådan her, ikke? Og lad os se, om vi kan gøre det samme her. Det kunne vi. Nå, okay, det var så klippet over. Det var også lige meget. Det gør ikke noget, at det er klippet over. Jeg vil lægge den sådan her. Vi skal så lige have den lidt længere nedad, så vi ikke kommer i kombinage med toppen her. Det vil jeg blive rigtig ked af i hvert fald. Og så i midten her. Men jeg ved ikke rigtig, måske skal vi gøre det indvendigt i stedet for, fordi... Ja, så kommer det heller ikke til at blive grimt, når det er, den sidder der. Jeg tænker her, måske. Jeg prøver lige at lægge det her op her. Sådan der. Det er måske lidt pænere. I stedet for, at vi har den herude.
Fordi vi har jo den her, der lukker ind over her. Så ville det jo være sundt, hvis der vi dækker pigen for meget. Og så kunne man måske sætte sådan her glædelige hjul op. Ej. Det, jeg tror, vi lægger kommet fra os lidt. Og så tror jeg bare, vi vender tilbage til det, når det er, at vi er nået så langt. Så nu lægger jeg lige det her inde i. Og så tror jeg bare lige, at jeg gør sådan her. Sådan der. Og så lægger jeg lige den væk. Farveler. Det kan vi lige lægge her. Og så når jeg skal bruge den, så kan jeg garanteret ikke finde den. Nå, vi skal have lavet vores signatur jo. Og som sagt, så har jeg valgt den her. Som, som det, der skal præsentere mit signatur. Problemet er bare, papiret her, det er sådan lidt rimelig tyndt, men lad os prøve at hoppe ud i det alligevel. Jeg har valgt at gøre det sådan her. Jeg har dobbeltprintet, sådan så jeg både har på den ene side og på den anden side. Og det er jo hende pigen, som vi også har haft i før. Og så har jeg taget noget her, hvor det er, at jeg så har proppet noget nodepapir på, og så har jeg skrevet, at det skal lime sammen som en lomme. Jeg skal have repareret den her, kan jeg se. Den er gået lidt i stykker. Og jeg skal have noget blonde på kanten og noget charms. Og ja, jeg har taget lidt forskellige papirer her. Her, der har jeg stadig en dobbelt her, men ikke her. Der har jeg prøvet at lave noget print med noget kaffe. Så jeg skal lige have lavet et eller andet smart med det der også. Så har jeg her også. Samme funktion her. Og jeg tænker, at den her skulle være vores midte. Fordi så kunne vi lave et eller andet pænt herinde måske. Noget collage eller et eller andet. Ja. Så har vi den sådan her. Så skulle vi ikke bare jumpe ud i det. Nu tænker jeg på, at vi tager det her væk. Vi lægger det herover. Så starter vi lige med vores kopper her. Vi skal lige have mit falske ben her. Det havde vi her. Jeg pakker lige den her ind i posen her. Bare lige sådan, så det ikke forsvinder lige pludselig. Det gider vi ikke til. Sådan der. Så lægger vi den ovenpå her. Sådan. Ja. Vi sørger for selvfølgelig, at den er bukket ordentligt. Åh, det må I altså undskylde. Undskyld for det. Sådan der. Og så har jeg skrevet her, at det der, det var bagsiden her. Så har jeg skrevet signatur, blonde på bagsiden med pompon. Husk at runde kanterne. Og den der med at runde kanterne, den har jeg selvfølgelig ikke fået med over. Jeg henter lige. Sådan der. Jeg har taget min runde punch med også. Skal vi se, om vi kan få plads til det her oppe på hylden. Jeg lavede mig lige sådan en filmehylme. Hylde. Og ja, jeg ville ikke kunne finde ud af at snakke dansk. Nå. Vi tager den her. Og så tager vi den bare ind her. Den der vil stå fremme, fordi det skal vi have gjort ved alle vores sider. Klonk, sagde den så.
Jeg skal lige have saksen her. Sådan der. Fint. Sådan der. Og så skrev jeg, at jeg ville have nogle af de der pomponger på. Men det tror jeg faktisk ikke, jeg vil. Jeg har sådan nogle fine nogle her. Og dårligt. Lad os lige prøve med nogle pomponger. Jeg henter dem lige. Og lidt rest her, kunne jeg lige se. Sådan der. Så det, jeg tænkte med, at der skulle være pomponer her, det var, at de skulle sidde her på den her side her. Jamen. Lad os lige prøve. Og gør sådan der, så lukker vi. Vi skal så bare huske på en ting, fordi vi skal jo gerne kunne lukke vores, vores bog. Og nu har jeg jo ikke lavet det så bredt igen. Jeg mener kun, det var 15 cm, men der er jo den der boning ude i enden. Så, men lad os prøve. Altså, vi kan jo kun pille det af, hvis det er, vi ikke kan lide det. Sådan der. Sætter vi den fast her på. Og jeg tror lige, jeg skal have ærmerne lidt op, når jeg skal sidde med lim her og håret tilbage. Sådan der. Og så tager vi den her lim her, hvis man ellers kan skrue den af. Den har sat sig godt fast, må jeg sige. Man kunne også bare bruge bogbinderlim. Det tror jeg bare, jeg gør i stedet for. Og der har de lavet mig nogle nye flasker. Hvis der er nogen, der mangler lim, noget bogbinderlim, og de ikke selv kan overkomme det der med at skal putte lim i små flasker, så sig til, så kan vi finde ud af noget. Nu putter jeg på her. Jeg vender den altså lige om. Det har jeg det bedst med her. Jeg har det over på den her side. Jeg ved ikke, hvorfor egentlig. Men fordi jeg er højrehåndet. Sådan der noget her. Der skal jeg meget her. Men det breder, så vi kører lige den her vej rundt. Sådan der. Og den skulle altså gerne kunne holde, det vil jeg sige. Vende helt ind til kanten her, så det kun er de der pomponger, der vender ud af. Så var jeg trykke den lidt ned af her. Det tørrer bare utroligt hurtigt, det her. Så vender det her. Sådan der, så har vi de der pomponger. Det ser jo meget sødt ud. Så klipper vi det bare lige til her. Sådan der. Så vender jeg lige om her. Og klipper den her. Nu er det lidt ærkæret, men... Fjerner den der pompon der. Sådan der. Så kan vi altså bruge den her til noget andet. Godt, så er vi kommet her. Jeg synes næsten ikke, at vi skal have noget her på hende her. Det ville være lidt sundt, synes jeg. Men lad os se. Måske kunne vi... Nej, den vender jeg også lige tilbage til.
Jeg har rundet kanterne, og jeg putter punktform på. Godt. Så er den ud af verden. Så prøv lige at kigge her. Signatur blonde foran med punktform. Husk at runde kanterne. Det havde jeg jo gjort. Man blonde foran. Det vil sige, at man skal have en blonde herude, tænker jeg. Var det det, jeg tænkte, eller var det her? Det kan jeg så ikke huske. Men det ser nu festligt ud der. Jeg kan måske proppe noget heroppe og hernede måske. På den her. Tager vi lidt i bunden og i toppen måske. Det tror jeg, vi glemmer. Okay. Vi tager lige vores signatur over. Fordi så skal vi have den næste her i. Det er så den her. Jeg lader min side stå åben der, hvor til jeg er kommet. Og her der har jeg skrevet, at den skal lige med sammen som en lomme. Og at jeg skal huske at runde kanterne. Det er på den der. Lige med sammen som en lomme. Husk at runde kanterne. Okay, det er bare det samme, jeg har skrevet på begge sider. Og så skal jeg lige huske at lige have limet det ovne fast der på den der. Sådan der. Det sætter dem der af. Og så runder vi lige kanterne her. Der kan I mærke, at vi skal bruge vores falseben her. Sådan der. Sådan der. Jeg er godt nok langt bagefter, må jeg sige. Jeg tror, det var sådan her, eller det var sådan her. Godt, så skal vi lige have sværet kanterne. Det kan også godt være, at jeg sværter mit cover også. Og så min signatur. Det kan jeg ikke helt finde ud af endnu. Men det kigger vi på, når jeg kommer så langt. Men det er simpelthen bare for at fjerne de der hvide kanter, at jeg gør det med det her. Og så til at få det selvfølgelig det der vintage look. Lidt gammel look. Det kan jeg godt lide. Sådan der. Hvad skal vi have udenpå her? På den her behøver vi det ikke rigtig, måske hernede for neden. Det var ikke engang nødvendigt. Nu gør vi det alligevel. Sådan der. Jeg tror faktisk, jeg har sværtet det engang. Men nu har jeg jo den her, der er ved at gå fra hinanden herinde. Så det vi lige gør, det er, at vi finder lige noget washi tape. Og lige limer inden i midten her. Skal vi se, om vi kan finde noget, der måske har lidt julet, tænker jeg. Jeg har fundet en her. Den tror jeg faktisk ville være meget pæn til, den her. Så det jeg lige gør, det er, at jeg prøver lige at se, om jeg kan samle dem lidt her. Sådan der. Og så bare lige ude ved kanterne. Og så putter vi lige lim på herinde i midten. Okay.
skal lige se, hvor tykt det er her. Det er cirka en halv centimeter på hver sin side, vi skal have på. Og hvorfor jeg gør det? Det er simpelthen for at gøre det mere stærkt. Jeg har set mange gøre det med de der, man smører på. De der limstifter. Men jeg synes ikke rigtig, jeg har så gode erfaring med limstifter. Jeg synes, tingene de ryger af, og jeg synes ikke rigtig, det er så godt. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg vil godt have noget, der holder. Det er derfor, jeg laver det jo. Det er ikke for, at det skal gå i stykker i løbet af 5 minutter. Det gider jeg ikke. Nå, så sætter vi det bare lige ned her. Jeg trykker stille og roligt ned til at starte med her. Fordi vi, nu har vi jo lige med under. Sådan der, så fjerner vi klipsene. Og så putter vi lige med under her. Sådan der. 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 Og vi vender den om her. Så den her ned her. Og så tager vi lige noget lim op her. Vi må hellere gøre den ekstra stærkere. Det er bedst. Sådan der. Sådan der, og så lægger vi den over her. Så jeg stiller roligt ned. Sådan der. Når vi har den her til. Der. Og så fjerner vi bare den her. Så kan vi bruge noget af den her også senere. Og så kan vi lige tage vores fine bomfolder her. Eller falseben, som det også hedder på dansk. Sådan der. Der kommer lidt lim på her. Væk med det. Sådan der. Og så er det så, at vi så skal passe på, når det er, at vi bukker den her nu. Fordi den er jo stadig lidt våd. Så det jeg gør, det er, at jeg lægger lige et par negle ind. Eller også kan man lige tage sin lineal her. Og lægge den på i midten her. Og skubbe op, og så trykke ind hernede på noget. Sådan der. Så skal man fjerne den her. Sådan der. Og så sidder den på der. Og den sidder også herinde. Jeg håber bare, det holder. Og så skal vi have dem her på her. Og de skal jo sidde lige med sammen til en lomme. Så det er bare med at finde cirka midten af midten her. Så jeg åbner op her igen. Og så putter jeg lige kun ud i siden her. Og så på den anden side her. Sådan der. Fordi så har vi lommer ude i siderne. Så vi kan stikke noget ind den vej. Sådan der. Jeg har også lige gjort det hele her lidt stærkere. Super godt. Sådan der. Og så til den, der tænker jeg, at vi skal have lavet nogle tags. Og der har hun lavet nogle af de der ephemera. Lad os lige prøve at kigge på det. Jeg tager lige den her og lægger den herinde i stedet for. Lad os se her.
så har jeg skrevet her, klip tekst ud, måske som et skrivefelt, ved at man så lige kan fjerne hullerne, og så baglæg bagsiden bristet af det. Og så har jeg taget noget på kaffepapir, og jeg har taget ud på ganske almindeligt. Men når nu er det den her side her, så går det jo ikke så vidt her. Så jeg tænker, at vi tager noget af det her, der er kaffepapir. Jeg laver den her herovre. Og så vil jeg godt have sådan et gammelt rustikt look, ligesom vores lomme her er lige her. Så jeg tænker bare, at vi river det af her. Så tager det en anden linje. Den her lineal er rigtig god. Jeg har sådan langt hår hængende på min arm. Det er så irriterende. Nå, hvis vi så gør sådan her. Lægger den på der. Lægger den på der. Sådan der. Ta-ta. Her der gør vi det omvendt, der gør vi det på den anden side. Sådan der. Det klipper vi bare lige inderne her. Sådan der. Åh, det var svært at se. Sådan der. Der har vi to her. Christmas og mistletoe. Og det her, det er med en fortolkning af, hvad er Christmas, og hvordan udtales man det, og så videre. Og så mistletoe, det er så mistelten. Vi skal jo også lige have hul i den, jo. Så vi prøver den lille. Jeg kan ikke bruge den store, det er lidt irriterende. Men nu er det måske omvendt. Nu kan jeg bruge nogle af dem. Det passer mig godt. Sådan der. Yes. Så spærter vi lige kanterne her. De var ligner, som om der har været brand i det. Men det er bare coffee diet, som jeg har lavet. Og der kan man se en af mine videoer meget længere tilbage. Det er nogle af de første, jeg lavede kaffepapir, der fortæller jeg, hvordan man gør. Det er så smart. Hold da op, tiden er godt nok gået fra os i dag. Bliver det helt vildt. Sådan der. Vi har allerede været i gang i... Jeg ser herop. Det kan jeg ikke engang se.
Nej, det kan jeg ikke se. Jo, 45 minutter, tror jeg. Så der er kun lige et lille kvarter tilbage. Jeg har besluttet mig for, at jeg gør det i en time ad gangen. Også fordi, så kan jeg godt mærke, så skal jeg have en pause. Det er lidt hårdt. Også fordi, så har jeg mit design team projekter. Jeg har mit undervisning. Og jeg har en masse kønne på min side også. Og på min gruppe, eller i min gruppe. Så ja, der sker en masse sjove ting. Sådan der. Det ville nødt til at være, at man lige skulle tage to mere til bagsiden. Men lad os lige se, om der er også bare nogle andre tags, måske. Eller... Jo, hvad er der? Ja, der står der bare at klippe tagsene ud, farvelægge bagsiden måske, og bruge eventuelt kaffe eller begge dele. Det er så uden kaffe, og det er med kaffe, så jeg tror, jeg tager det her. Og her der kan man lige se det her med Louise Heinzel. Det står lige her. Sådan der. Yes. Og jeg tror, at jeg tager... De her to Santa. Sådan der. Jeg rykker noget af det der hvide noget væk, når jeg sidder her. Side her. Det gider den ikke, så vi prøver lidt den anden vej her. Det gider den heller ikke. Vi prøver lige igen. Ja, jeg skulle bare trykke hårdt nok ned. Tænker jeg måske, at vi kan putte en på hver sin side. Der er også noget mistletoe her, kan jeg se. Ligner det i hvert fald. Jeg er ikke sikker. Ligner her. Sådan der, så skal vi have lavet hul. Og nu er det selvfølgelig den store side, vi skal bruge. Det er klart. Vi prøver. Ja, det blev ikke dårligt. Sådan der. Og så sværter jeg dem lige.
når man gør det om, altså svært at om på den anden side der. Så synes jeg bare ikke rigtigt, man kan se det, men når man kigger herom, så kan man sagtens se, at man sværter. Det er så tydeligt at se herom, baby. Så det er jo rigtig godt nok. Det er rigtig godt. Det er godt, hedder det. Eller det er rigtig godt. Okay, jeg er godt nok stadig træt, kan jeg høre. Men okay, jeg startede også tidlig morgen her. Med at skulle filme. Det, jeg har fået af Helle i pakkekalender. Og jeg skulle selvfølgelig ordne med alle mine dyr. Og brygge mig noget kaffe. Og ringe og sige godmorgen til min mand. Og det hele. Lige ordne mig selv. Og ja. Så når folk de siger til mig, jamen jeg har da tid nok til at kan sidde og lave alt det her. Nej, kære venner, det har jeg faktisk ikke. Hverken mentalt eller fysisk ville jeg kunne klare det, hvis jeg bare skulle køre i én køre. Det kan jeg simpelthen ikke. Det er også derfor, alle mine samtidsprojekter, de er noget, der tager lang tid. De tager rigtig, rigtig lang tid. Men ja. Og dem havde jeg. Super. Super duper. Så skal vi lige sætte den der væk. Så skal vi næsten have den her Merry Christmas. Sammen med her. Kan vi sætte dem ind her. Der. Og dem her sammen her. Sådan der. Nu skal vi bare lige have noget på vores dutter der. Lad os se, om vi har... Jo, jeg har lige sådan noget her. Det er noget, jeg havde farvet kover. Men det kan man jo sagtens bruge alligevel. Det passer jo fint ind til det brune der, hun har der. Så vi tager dem lige ud igen. Jeg synes bare, når de andre de laver de her ting her, jeg synes bare, det ser så godt ud, altså. De er så dygtige alle sammen. Man kan jo godt selv, at man selv er lige så dygtig. Så. Hvor er de hentet noget snor? Så jeg kunne køre det her igennem her. Jeg tror ikke, vores papir kan tåle så meget. Så vi skal være lidt forsigtige her. Det er noget af det der papir, der har været meget længe inde i ovnen, som jeg havde glemt lidt. Sådan der. Så den næste, det kan vi lige så godt gøre. Sådan der. Jeg tror bare, vi gør det på alle fire her. De der Distress Ink Stain, jeg har brugt. Den der hedder Kover, tror jeg faktisk, den der hedder. Fordi jeg skulle bruge noget. Noget kover, og så... ja.
stiger de stå. Så tænkte jeg, at jeg kan jo lige så godt, i stedet for at smide det ud, så kan jeg jo lige så godt bare gemme det jo. Okay? Så det har jeg jo gjort. Og så tænkte jeg, så kunne jeg da lige bruge det i dag måske. Det var lidt smart. Det er smart bøv. Nå, så skal vi lige have noget af det her fra her. Jeg tager dem bare ind på hver sin side her. Og så tager jeg bare min snor her. Og vikler rundt om to gange. Lægger jeg lige en finger ned på den her. Og klipper op. Og så binder jeg lige en knude. Sådan der. Så holder jeg på selve knuden her. Tager den over her. Så kunne man lade dem der hænge ned her, eller man kan bare lige klippe dem af. Jeg klipper dem bare lidt højere bag. Sådan der. Og gør vi akkurat det samme med dem alle sammen. Nogle gange er snorene bare så svære at samle op for at få bordet i her. Sådan. Jeg har nu lavet en ekstra, det ved jeg ikke. Nu laver jeg lige en ekstra, bare for sjovt. Og fordi jeg kan. Sådan der. Så var de to færdige. Det kan vi lige lægge ind her med det samme. Så det er done. Så har vi dem her. Nej, hvor smisser jeg. Der kom en stor handkat. Han kom lige forbi. Han vil gerne i kontakt med mig. Jeg tror, han vil kæles lidt. Det er, når den lille, eller når den store, han kommer og vil putte og nusse og alt sådan noget, så kommer den lille også og skubber den store væk. Så jeg begynder at skælde den lille ud hver gang. Fordi det skal han ikke gøre. Når jeg kæler med nogle af de andre, så kæler jeg med de andre, så det ikke ham. Det er bare lidt svært. Og der er en lille charmebøf. Så er det ikke papirstykker. Det var ikke så godt. Så her. Og den heldigvis ikke hele vejen ned. Så vi lader den sidde der og passer godt på. Og så skynder vi os at putte den ind i med det samme. Tager vi den sidste her. Sådan der. Sådan, og det var vi det her. Her der er gået en time, der med lidt. Sådan, jeg skal lige have en tråd min kaffe her. Jeg skal lære at gøre det hurtigere, når jeg sidder med det her. Der er ikke så meget at gøre nu her, altså. Jeg må måske prøve at finde et lille motiv, som jeg så kan putte på her.
har de her små nogle her. Det var sødt, der er tal på. Nå. Så må jeg simpelthen i min gemmer og se, om jeg kan finde noget her til det her. Ej, hvad er det, vi har her? Jeg har også lavet det som copy diet. For almindelig. Så jeg tænker, vi klipper den der ud og sætter op her. Det tror jeg faktisk ville være rigtig fint. It's the most wonderful time in the year. Den tror jeg altså, jeg tager. Så den klipper jeg. Skal vi se, om mit kamera stopper den her om 30 sekunder. Den fortsætter. Det kan man bare se. Det er fordi, jeg er i gang med at lave en test. Imens jeg sidder og filmer det her, så kan jeg lige så godt lave nogle test. Ej, den blev for stor. Så jeg har taget min telefon, og så er jeg gået ind på YouTube, for at se, om jeg kan filme det direkte over på, hvis jeg nu tager bare en time. Men den kan jo sagtens klare en time, kan jeg se. Men det forstår jeg bare ikke helt, fordi da det var, jeg købte på min gamle telefon, så kunne den ikke gøre det. Men nu vil den gerne. Det er lidt mystisk. Jingle all the way. Eller jeg tror så, at jeg skal sidde og klippe alle de her ud, så det ikke også tager tid. Fordi, prøv at se her, vi har jo dog nok nået noget som helst. For en time. Okay, jeg legede så også lige lidt med coveret til at starte med. Og fandt ud af, at at jeg vil have det sådan. Bare se, papir kan altså godt være meget, meget skrøbeligt, og især når det har været i ovnen. Så er det altså bare med at passe på sit papir. Sådan der. Jeg skynder mig at lime det på. Så har vi den her. Åbner jeg lige. I kan også se det her, det er meget mørkt hernede i den her ende her. Så pas på, når I bruger jeres kaffepapir eller tepapir, eller hvad I gør, og I har haft det i ovnen. Det kan godt gå hen og blive farligt. Ja, farligt er det jo ikke, men ødelæggende. Det gør ikke noget, så kan man jo også se, at det er lidt gammelt. Sådan der. Rimelig lige. Det er jo godt nok. Og så tænker jeg, at vi har nogle små dutter. Kan I se, hvor de henne, de andre dutter her, jeg har? Nå. De ligger ikke nede i. Så tager jeg bare den her. Det er fra min undervisning her. En, to, tre, fire, fem. Jeg ved ikke hvorfor, men det er altså ulige tal, jeg tager. Og så tager vi den her. Lige ned på. Igen, det er bare bogbinderlim.
Og det er altså rigtig, rigtig godt til mange ting. Så lige tager min pincet her, sådan der. Sådan der. Så. Det er den side. Så tager vi lige hurtigt den her side her. Jeg undskylder mange gange, hvis jeg lige kommer ud af skærmen her. Ja. Så er der snart jul. 21 dage. Hold nu fast. Når I så sætter den her, så er der så... 21 dage. Jeg skal bare sætte den op inden. Så. Sådan der. Og det kunne være, at vi lige skulle have haft noget af det her i baggrunden her. Vi klipper lige noget af. Det bliver til 2 stykker, tror jeg. Her er 2 stykker. Det bliver jo godt til. Super! Så det bare sådan her. Putter vi lige noget mere lim på. Så det her også kan holde. Og Winter Wonderland. Sådan. Sådan der. Nu tror jeg, jeg klipper de der knapper ud her. Måske bare den. Vi prøver lige med begge to her. Men jeg er altså ikke særlig god til at klippe lige eller noget, så det bliver noget værre at rulle om hej en gang imellem. Det kan jo godt have sådan. Okay, omvendt. Nej, det skal være den anden op her. Du sætter lige den røde på først. Der. Så er vi den grønne. Og igen glemte jeg at sværte på det hele. Øv. Jeg er blevet rigtig dum til det der med at sværte. Og så tænker jeg måske, at vi skulle have sådan her hernede, eller... Jeg skal vende sådan. Så er der bare 3. Så tager vi den her. Sådan der. Så. Har vi allerede...
den her, så mange var det inde i. Men der tænker jeg, fordi vi har de der tags, så behøver vi jo ikke have nogen sider, altså hvor der vi kan skrive på inde i. Selvom der er mange, der godt kan lide, at man gør det. Så lad os lige se. Vi har vendt det på hovedet. Det er typisk bare sådan noget. Nå. Så jeg siger, at vi dækker simpelthen bare det hele inden i, fordi at... hvad har jeg? Jeg kan dække det hele med. Jeg kan lave en lomme. Det kan jeg lave. Jeg kan få det her hen. Nej. Vi tager Det ved jeg så ikke. Nå, men vi har i hvert fald den færdig nu. Så nu har vi... Whoopsie. Vi har vores cover her. Og så må den der gå i tænkeboksen. Sådan der. Så nu ser sådan her ud. Det er fint. Det er rigtig, rigtig fint. Og jeg har lige fået sat på hovedet. Det er typisk mig. Men det var nok for i dag. Så må I have en rigtig dejlig dag derude. Og pas på jer selv. Fordi der er ikke andre, der gør det. Og så ses vi. Hej hej.